I 2015 markerede vi i Gylling, ligesom i resten af verden, 100 år for det armenske folkedrab. Vi var vært for hundredvis af gæster. I løbet af dagen var der flere arrangementer. Der blev plantet et træ ved siden af Karen Jeppes mindesten og Kaskar. Jeg fik lov at være mor for over 200 armenske børn, der var samlet der i et børnehjem. Trods århundreders undertrykkelse og slaveri, holdt de inderst inde den hellige ild brændende. Og da jeg først fik øje for det, glemte jeg alt andet. Der var en stempelannullering for de to frimærker med Marie Jacobsen og Karen Jeppe. Armensk buffet. Traditionelle armenske danse. I 2016 håber vi også at se mange af jer deltage for at mindes det armenske folkedrab og Karen Jeppe. Bari Galust Gylling. Welcome to Gylling. Velkommen til Gylling.